Hej og velkommen til endnu en video fra mig. I dag skal vi se på noget nyt, jeg er i gang med ved siden af. Jeg synes, jeg løb lidt tør for idéer, hvad jeg kunne bygge herinde for den store cirkel her. Eller hvad jeg skal kalde det. Har en idé, hvad jeg kan kalde det, så skriv det. Vi skal have en masse cobblestone med os til det nye projekt her. Wow, jeg lægger. Nå, 22 fps. Kobbel her, det er. Sådan der. I kan se, at jeg får sat lidt skilt op. Ikke lige helt så mange. Men det tager jeg. Og de skal selvfølgelig også fyldes op, de andre her. Vi kan lige sprint herover. Sådan her, som I kan se, så har vi det herover. Det herover. Sådan her. Det er temmelig stort, noget lignende det her, og der er brugt en enkelt world edit command. Og ellers ikke, som jeg sagde i min første video, at jeg ikke rigtig, jeg gad ikke at der 100% survival i det her map. Der vil bruge nogle få ting, jeg vil bruge world edit til, så. Og det eneste, jeg sådan har brugt world edit til her, det er den helt store cirkel her. Ellers har jeg brugt her de sidste stykke tid på at få hullet det her. Jeg har gjort det lidt i smug. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til, at den her pæl her, den ikke har, eller den har været her. Uden jeg sådan rigtig har sagt noget. Men har jeg ikke en båd mere. Smart. Okay. Så er den lige der. Godt, vi skal lige finde noget at komme lidt herned på. Jeg tror bare, vi gør sådan noget. Er det ikke lidt hurtigt at skubbe den? Jo. Sådan der. Okay, vi trykker lige F5 her. Sådan der. Okay, det er jo grunden til, at jeg ikke lige kører ned i det, fordi jeg vil helst ikke ned i det hul, der er forladt. Planen er, at... Okay, drej dog. I det hul, I kan se... Nu skal jeg lige gå ud for den her. I det hul, I kan se her, hvor der skal være noget glas fra, og så skal der være den her med. Jeg har ikke lige fundet ud af hvad. Jeg valgte så at gøre den et tak mindre, fordi at der var noget, der blev skævt. Så det er derfor, at vandet løber, og det skal jeg have fikset. Og så har jeg fundet en ravine. En, hvad hedder den? Hvad hedder sådan en? En... Hvad hedder den? Sådan en kløft hedder den, ja, på dansk. Så der er meget, jeg skal have bygget, men jeg... Allerede nu er jeg lidt i tvivl om, hvordan... hvordan det kommer til at foregå med idéer og sådan noget. Jeg er... Jeg har ikke sådan... Oh my god, jeg kan ikke komme her. Jeg er begyndt at tænke lidt over, hvad der skal være her. Så hvis I har nogle idéer, så kom med dem. Nej, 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 nej. Oh god, nej. Okay, så er vi op. Men i hvert fald, grund til at jeg lige... jeg først lige nu, faktisk, er lige kommet i tanke om, der skulle være et eller andet mobtrap, når man tog over, så kunne man... jeg ved ikke, om det skulle være noget underjordisk mobtrap, så måske for en af siderne her, at der bare bliver smidt alt i noget kaktusfarm og pis og papir, ikke? I hvert fald et eller andet sjovt. Men grunden til, at jeg bare lavede den her video, det er fordi, jeg vil gerne lige have nogle idéer fra jer. Fra jer, der er subscribers, og så også jer, som bare følger med, som ikke rigtig har en kanal. Hvis I gør det, selvfølgelig. Jeg tror ikke, der er så mange, der gør. Men jeg håber, I vil subscribe, eller så så ses vi først en gang i, jeg ved ikke, jeg tror ikke lige, jeg får lavet nogle videoer herinde for de på næste dag. Det kan godt være, at jeg lige kommer på et eller andet, jeg kan lave en video om. Men jeg går ud fra, at der først kommer en video her, jeg ved ikke, nu er der jo torsdag i dag, den 15. hedder det jo så, december, så må det ikke, der kommer ind på mandag eller noget her, så. Men i hvert fald, du skal have tak, fordi du så med, og jeg håber, vi ses en anden gang.